Hej alle sammen. Jeg skal bare spille Fortnite. Start nu for helvede. Skulle jeg sige hej, eller hvad? Jeg siger hej. Hej, i dag skal jeg prøve at spille Fortnite, og jeg spiller solo med Ugenbyg. Ja. Det plejer min far tager til min mor. Hallo? Okay. Hej. Hold. Så går det rigtig godt. Så far, han går hele tiden på anden plads. Ja, jeg vil gerne blive nummer 1. Ja. Nogle af de gamle Nintendo, ikke? Så på min Nintendo, ikke? Der vandt jeg 3 gange i træk. Ja. Det var den gode minder. Burde det ikke være 44 minutter og 16 minutter? Burde det ikke være nok? Ja. Så vil med. Ja, det burde være. Nogle gange går det lidt hurtigt, andre. Så her til noget langsomt. Ja. Det kan man lige ned. 3, 2, 1. Bush. Jeg ved ikke, hvad jeg helt laver. Du skulle sætte den bare sådan, så den står og filmer, kom. Ja, så skal de finde et eller andet til at stå til at filme med. Så de rykker den. Jamen, den der blå, den står der. Nej, jeg tror, jeg har den. Kan jeg bare lige stå? Nej, jeg tror lige. Hej, lige noget andet her. Jeg troede, du døde. Jeg troede lige døde. Jeg troede bare lige døde. Jeg gjorde det. Jeg håber, I kan se godt. Jeg håber, jeg kraftedeme. Kan du se skærmen? Ja, men I kan se noget skærm. Ja. Og alle sammen, I skal huske at like og subscribe. Tak for de 111 subscribers. Jeg er faktisk virkelig glad for de 111 subscribers. Det er jeg virkelig glad for. Så jeg mangler bare 100.000, så kan jeg bare få en playbutton. Jeg kan bare virkelig have at se, kan I huske, hvor meget man skal have? Så kan I huske, hvor meget is man skal have til at få den der guld der? Skriv lige i kommentarer. Også lige med diamanten også. Min far har okay Googles. Han er lidt dårlig. Han har sådan nogle der. Hvad er det, du laver? Jeg skulle se, hvordan den
den skød, der var lige i gode. Nå. Kommer nu. Hvad? Ja, jeg tror jeg lige hælder nogle yndlingsbamser. Det er ham her. Han er nogle af mine yndlingsbamser. Han giver held. Han giver altid held Leo. Han giver altid held Leo. Så hvis han bare lige bliver der. Bare sådan en smaske. Ej, stil ham der. Er vi med noget? Burde du have nogen dernede? Der er nogen. Prøv sådan at gå. Prøv sådan at gå den vej der, hvor nogen sådan skyder. Der er noget plaster. Jeg har stillet noget plaster, jo. Altså, jeg slog lige i min tær, mand. Det er godt. Ja. I snibber lige med. Alle sammen sagde, vi er faktisk i gang med at samle på alle EM-kortene. Og jeg er i gang med at samle på nogle andre kort. Ja, så mig bare lige, vi ved ikke lige, hvad de hedder. Men når jeg får når jeg lige får nogen, så skal jeg lige læse. Så skal jeg bare lige læse, hvad der står, hvad den hedder. Så kan jeg sige det til jer. Egentlig. Så vi har faktisk haft, vi har 2 sorte. Så den første sorte PlayStation 5 Crunchyroll, ikke? Så nu har vi for et par uger siden, ikke? Og så 2-3 år siden, ikke? Eller 1 år siden, der smadrede han en controller. Det er sådan bare hammer ned i bordet. Og så skal jeg lige på den her. Fordi der er seriøst kommet sådan nogle hakker. Eller se, hele det der, det er sådan, der er blevet løst der. Og så har jeg fået en blå, som jeg kan brugt. Den virker okay. Den virker. Og så har vi også en hvid. Så for satan. Så er der fight. Det er lige over. Du ved ikke, hvor du rammer. Lige blevet dræbt på bilen. Klapper en far alle sammen. Klapper jeg. Har jeg lige dræbt 3 allerede? Hold da hest. Men det er ikke helt stærkt, synes jeg. Jeg tror det bare mig. Skal vi gå til den der sniper der? Så ja, der er sådan der. Hvor mange skud kan skyde kun én? Ikke efter gang. Det er lidt bare... Jeg kan godt lide den her, fordi den skyder hurtigt. Så tag den. Ja. Men var den anden i blå? Eller var den grøn? Den var blå. Så den er lidt bedre. Ja, den er bedre. Så hvis den skyder kun én gang, Ja. så vil jeg tage den anden der. Ja. Far er allerede på 3. Ja, jeg tror, hvad for en plads, jeg tror vi bare kommer på en anden plads.
Og prøv at skrive det på... Alle pladserne er... Ja, som han plejer at gøre. Men som I tror, skriv i kommentarfeltet. Gør det. Så jeg tror, at far kommer på anden. Og far, du skal ikke blive sur, fordi der er mennesker, som du ser det. Mennesker, som du ser det. Det kan du gøre, når der er ikke nogen mennesker, som du ser det. Jamen, er det live nu? Nej, en film også. Ja, det filmer bare. Og så for satan, baby. Okay. For gem dig. Nej. Stop med brunnen, mand. Det er dårligt, der. Jeg øver mig i den der. Jeg er ikke så god til at bruge den. Okay. Ja. Hvorfor klapper jeg egentlig? Jeg ved ikke lige. Helt. Ej. Man kan også lave skjold med den. Ja. Der burde være nok til 2 kampe. Til 40 minutter og 16 sekunder. Burde der være nok der til 2. Jeg tænker, vi filmer kun en eller sammen, fordi vi er lidt i tvivl, hvis den kan holde til 2 kampe. Så ja. Er der noget, der Hvad er det, der sker? Det er sådan lige bag dig, sådan lige dernede. Gå ned. Gå ned. Ja, han er død. Jeg kan... Hvordan fanden kan du snakke? Drop du. Fuck, han har en sammen. Han er hoppet ud. Hvor er det? Lige skot der. Og bag dig. Oh shit. Jeg tror, at jeg kan se, at der er ikke nok til 2 kampe. Det er der ikke. Det er det faktisk ikke. Så vi filmer kun en. Det kan vi kun. Ja. Oj. Det er bare af, mand. Så stikker han af. Sygt. Leo, min far skal komme på førstepladsen. Kom nu, de bedre. Holy makrel. Shit, det var god. Brug sniper. Stikker han bare af. Er der ikke en her?
Min far havde kun 5 liv. Det var eddermame tæt på. Hold da kæft. Sygt. Hvad? Hvad skal jeg sige? Kom. Ja, fordi så har vi snippet på dig. Snooper. Snoop Dogg. Så har vi en snakke på. Leo kommer. Leo kommer. Holy shit. Holy makrelmad. Hold da hest. Holy macaroni. Har du nogen? Altså, ikke spørg mig. Jo, der er nogen. Der er 10 tilbage. Kan der være nok til bare til en kamp? Der kan være... Der er ikke nogen idé om... Ja, jeg er træt. Vi filmer. Klokken er næsten halvt. Der står 24 minutter over 10. Det er lidt sent. Derfor er det gaber nogle gange, men jeg er virkelig træt. Og jeg håber, vi bare kommer på førstepladsen. Hold det, hvor han bringer hen. Ikke stå stille. Nå, det er den samme sted. Som jeg lige har været? Ja. Og faktisk, skynd dig ind, Signe. Ja, lige præcis. Samme sted. Jo, det er den samme sted. Det er sindssygt. Slik noget plaster, mand. Så fjerne... Den der. Ja, den der. Ja, det er nok til. Bare sådan gem dig et sted, hvor alle de andre, de bliver dræbt. Og så når der er kun én tilbage, det vil jeg gøre. Og så lige gå ned. Gem dig et sted, og så vent til der er én tilbage. Shit. Stormgul. Eller mere længere. Nej.
sagde, dem som der er FCK-fan, de skal bare skrive FC eller FCK nede i kommentarer. Shit. Der er 6 tilbage sammen. 6. Fire tilbage. Snøren. Du skal kigge bagved. Shit. Tre tilbage. Det var der. Se. Det er sådan op ved toppen, eller hvad? Ja, jeg så ikke lige. Jeg kan ikke se nogen steder. Det er lang tid siden, du har dræbt nogen. Shit. Tag noget guld på. Guld. Så fedt. Gå op sådan op ved toppen. Der burde være nogen. Ja, prøv at gå derop. Ikke gå ind i bygningen. Ikke gå ind der. Der. Ja, det er godt. Hvor? Nej, hvorfor skal du gå headshot? Leo, du skulle bringe held, mand. Vi skulle have haft de der handsker i stedet for, mand. Ja. Du kommer derover, Leo, mand. Du var ikke engang... Ja, det behøver vi ikke snakke om. For at sige hej alle sammen. Eller sige farvel alle sammen. Ellers bare sige farvel. Hej, tak fordi I kiggede med. Ja. Husk at like og subscribe.